standpoint of national security, and Denmark is not going to be able to do it. Je crois que les commentaires du président Trump constituent des menaces envers les Hollandais et notre société. Ce n'est pas quelque chose qui nous plaît. Ce n'est pas acceptable dans un monde civilisé, en fait. Jeg synes, Trump skal læse op på sin historie og på de aftaler, der ligger mellem det danske kongerige og USA. For det første, så mener jeg, at man skal tage den amerikanske præsident alvorligt, når han siger, at han ønsker Grønland. Men jeg vil også gøre klart, at hvis USA vælger at angribe et andet NATO-land militært, så hører alting op. Altså inklusiv vores NATO og dermed den sikkerhed, som er blevet tilvejebragt siden afslutningen på 2. verdenskrig.